Annie, hvorfor har du valgt at tage med ned i junglen? Jamen, jeg synes jo, at det er vigtigt, at vi mennesker, vi udforsker de ting, som vi nogle gange frygter allermest. Og det er faktisk derfor, jeg er her, fordi jeg frygter alt, hvad det her program det indeholder. Og hvad glæder du dig mest til at opleve i junglen? Jamen, det er jo hele det liv, som er så, hvad kan man sige, forskelligt fra det, jeg nogensinde har oplevet før. Altså, jeg skal bo ude i junglen. Jeg har været i Afrika 4 gange før, men jeg har været på 4-5 stjernede hoteller, og nu sidder jeg midt ude i en jungle fyldt med alt det kryb, jeg hader, og kan ikke komme på toilettet, og kan ikke komme i bad. Jeg skal grave et hul i jorden, hvis jeg skal af med noget. Men bare det i sig selv, det er jo grænseoverskridende. Så jeg glæder mig selvfølgelig til at få prøvet de ting af, hvis man kan sige det sådan. Og så er der jo en masse spændende mennesker, som er med her. Og det er jo også spændende at lære dem at kende. Annie, kan du vinde? Jeg er en celebrity. Ha! Jamen, jeg er jo selvfølgelig, fordi jeg gerne vil vinde, men jeg kan ikke på nuværende tidspunkt sige, at jeg kan gå igennem alt, hvad det her program det indeholder. Det er kun tiden, der kan vise, om jeg kan klare det eller ej. Glæd dig til, at jeg er en celebrity. Få mig væk herfra. Kommer snart på TV3.